Niels Kallesø. 200.000 dumme bøder opkrævet fra helt almindelige, velmenende brugere på 1 år. Den dårligst mulige score på Trustpilot i forhold til brugeroplevelse. Enorme overskridelser af tidsplaner, økonomi og masser af brudte løfter. En vurdering fra Danmarks Radios So ein Ding, at det er en endnu større IT-katastrofe end Pol-sag, som dog vel at mærke var 0,5 milliard kroner lige ud i vasken. Alt det er ikke holdning, det er fakta om rejsekortet. Rejsekortet er et uantageligt og forfærdeligt projekt. Det er et rigtigt dårligt designet system fra bunden. Det er indbegrebet af, hvorfor borgerne bliver trætte af, hvordan politikerne tager IT-beslutninger. Det er en dårlig beslutning taget fra starten, og alle argumenter om, hvorfor det var en dårlig beslutning, tromlet henover med argumentet, jamen vi er jo allerede i gang. Derfor skal vi sørge med at køre videre. Rejsekortet fungerer helt utroligt dårligt. Dem, der bruger det, er helt utroligt trætte af det. Vi har fået forelagt tilfredshedsundersøgelser, der sammenlignet med andre tilfredshedsundersøgelser fra trafikselskaber, er fuldstændig i kulkælderen. Vi kan konstatere, at borgerne adspurgt ikke kan forstå, hvordan rejsekortet virker. Der er ingen, selv trafikeksperter, der kan redegøre for, hvordan rabatsystemet det fungerer. Det er sådan, at med rejsekortet i hånden, så kan man ikke vide, om man har ret til at rejse på det tog, man sidder i, eller ej. Du kan håbe på, at du har tjekket ind korrekt. Men du kan ikke se det nogen steder, når du først er færdig. Men så er det jo det heldige ved det, at det kan kontrollørerne sørme heller ikke. Så sandheden er, at det med, at der skal være mindre snyd med rejsekortet, det kommer slet ikke til at være tilfældet. Tværtimod, det er utroligt let at snyde med rejsekortet. Alle IT-sikkerhedseksperter, der har kigget på det, de siger, at det her det er noget bras. Og konsekvensen af det bliver, at det kommer til at genere de mennesker, der gerne vil betale. Det kommer til at genere de mennesker, som rejser med kollektiv trafik med god samvittighed. For de får enorme problemer med at få lov til at tage med deres tog. Man kan meget, meget let komme til at stå på stationen med rejsekortet og intentionen om at rejse, og et dankort i lommen, der virker, og alligevel ikke kunne få lov til at tage afsted. Fordi teknikken, fordi den måde, det er designet på, bare ikke lever op til behovet. Til gengæld, så hvis man har lyst til at køre med kollektiv trafik uden at betale, så er det meget, meget lettere. Så man skal virkelig glæde sig over rejsekortet, hvis man er en svag karakter. Men det er ikke et projekt, som vi på nogen måde bør lægge os bag. Og argumentet om, at vi skal selvfølgelig gøre det, fordi de andre gør det, det er også hoppe ud fra bro-argumentet. Det er absurd. Selvfølgelig skal vi ikke gøre det, når det er så tydeligt, at rejsekortet er en fejl. Når alle kan se de fadæser, der ligger i det her produkt, så skal vi selvfølgelig sige nej til at pådutte det de mennesker, der bor i vores region. Og hvis vi så virkelig siger, at det er simpelthen en katastrofe, at man så på noget af strækningen kan køre med rejsekortet, og på anden strækning ikke kan, jamen så lad os bruge en lille bitte brøkdel af det kæmpe tab, der vil være ved at tilslutte os rejsekortet, til at sige, at man kan køre gratis på den strækning. Beløbet, det vil koste, er forsvindende lille i forhold til, hvad det kommer til at koste os, hvad det kommer til at koste borgerne, og hvad det kommer til at koste samfundet i merudgifter til at indføre et system, der ganske enkelt ikke fungerer efter hensigten. Det er helt korrekt, som Poul Müller også i et fornuftigt og intelligent indlæg siger, hvis man skal have sådan et system, så skal det være et, der fungerer over hele landet. Men kære venner, der er jo ikke lagt op til et system, der fungerer over hele landet. Der er lagt op til et system, hvor det fungerer i alle de store steder. Men når vi kommer langt ud på landet, så skal der ikke være rejsekortet, fordi der er det for dyrt. Fordi der er det for omstændigt. Fordi der er det for dårligt. Det er for dårligt alle steder, kære venner. Der er ingen argumenter for at indføre rejsekortet i forhold til at kigge
på et alternativt system. Men det har man ikke villet. Det er blevet afvist igen og igen at lave en realistisk business case. En realistisk vurdering af et alternativ til rejsekortet. Det har man bare ikke vil gøre, fordi vi har jo allerede den her idé, så den tromler vi videre med. Sandheden er, det gør os meget bedre, det gør os meget billigere, det gør os meget hurtigere end rejsekortet. Men man har ikke været interesseret i at undersøge de muligheder. Noget andet, man ikke har været interesseret i, og som måske er det aller værste ved hele rejsekortet, man har slet ikke på nogen måde været indstillet på at kigge på borgernes IT og retssikkerhed i det her. Jeg har foreslået det ved flere lejligheder. Jeg foreslår det gerne igen. Man skal naturligvis bede en ekstern, uvildig part om at foretage en IT-sikkerhedsmæssig analyse af rejsekortet. Men det har man ikke været interesseret i, det har man ikke ville fra rejsekortets side, det har man ikke ville fra regionens side, det har man ikke ville fra nogen side, og naturligvis er der kun én grund til det. Og det er fordi, hvis man prikker i det sår, så kommer det til at gøre rigtig, rigtig ondt. Det er elendigt designet. Den teknologi, man har valgt, den baserer sig på Windows XP. Altså kære venner, det er computere installeret med Windows XP, der står rundt omkring på alle vores togstationer. Det giver ingen mening. Det er et operativsystem, som ikke længere er understøttet af dem, der laver det. Der kommer ingen sikkerhedspatches til det. Det er usikkert. Det er uantageligt. Kære venner, jeg forstår ikke, at der er så stor tilslutning til det her, at man kan sige, jamen, det bliver godt for regionen. Det gør det absolut ikke. Jeg stemmer nej til rejsekortet. Det var en overraskende slutning.